Velkommen til vores podcast om livet. Livet kan byde på mange ting, og sjældent leves to liv ens. Men hvordan er livet, når man er født med udfordringer, der ikke gør hverdagen nemmere? Eller når de opstår senere i livet og vender op og ned på dagligdagen, følelser og livet? Hvordan er det at stå ved siden af og være pårørende og vidne til et liv, der aldrig bliver som alle andres? Det sætter Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst fokus på denne podcastserie om livet. Hej Lars. Hej Mikkel. Hvem skal vi snakke med i dag? Vi skal snakke med Peter, der bor på Birkebo Plejecenter oppe i Helsingør. Spændende. Så lad os da komme i gang og høre, hvad han har at fortælle. Ja. Hej Peter. Hvem er du? Ja, Peter, og jeg er uddannet murer. Ja, murer? Ja, det er 45 år. 45 år? Okay. Ja. Det er vel en del. Så må du have haft nogle gode arme. Ja, særligt. Jeg har ikke så store mere. Ej, men skuldrene kan man godt se. Ja, og min bror han er en murermester over i Sverige. Okay, ja. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 62. Ja. Hvor er du født henne? Jeg er født på en sund i hus her i byen. Ja. Så du er herfra lokalt? Ja. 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 Og her har du arbejdet som murer? Ja, så også været lidt tidligere over i Sverige at arbejde. Du har også været i Sverige at arbejde? Ja, sammen med min bror der. Han bor derovre. Ja, din bror bor i Sverige? Ja. Ja. Spændende. Hvordan var det at arbejde over i Sverige? Ja, det var store penge derovre. Så det var rigtig godt. På det sidste spørgsmål, der var i Sydland. Det var det sidste spørgsmål, min bror har ringet til mig. Skal du med? Sagde min kone altid til mig. Hvor kommer du hjem, da den gang vi er færdige? Ja. Ja, ja. Det var det, du svarede. Ja. Så hvor lang tid har du boet her på Birkebo? Jeg har været den 4. januar sidste år. Okay, så et lille års tid. Ja. Eller det er lidt over et år. Ja. Ja. Og hvordan kan det være, du kom her til? Jeg faldt i min stue oppe på Vejlegro. Der boede jeg 40 år jo. Ja. Så røg jeg på røv i min stue en aften. Ja. Og jeg kunne tog 4 på vej. Ja, kun 4 øl. Ja. Så fik jeg kæmpet mig op. Ja. Så røg jeg på røv igen. Ja. Så brækker jeg lårbenet her 2 steder. Okay. Den er værst. Den gør ikke noget ondt. Ja. Du kan også se på sig i kørestolen. Ja. Okay. Ja. Ja. Så det er simpelthen på grund af nogle uheld, at du ikke kan klare dig selv derinde? Ja, så har jeg fået ud af knogleskørhed. Ja. Det er sådan, gjort det bedre. Ja. Ja. Ej, det gør det jo ikke bedre, hvis man har det. Nej, det er noget, jeg har fået ud af herude. Ja. Jeg siger op på hiderøjpandivet. Ja. Jeg har sprøjt sådan nogle dråber ind i knoglene, det var 3 måneder. Ja. Ja, men det var ikke været 3 måneder. Jeg synes, det var også været 3 år, tror jeg, det var. Ja. Hvis du husker rigtigt. Ja, det tror jeg kan smage godt. Ja. Så hvad får du hjælp til, når du... Ja, vi har hejst op med den, det er lige stoppet ned. Ja. Så har vi kørestol her, og så op og spise, og så... Det er bare min seng her til fjernsyn. Ja, så du bliver liftet op af sengen? Og ja, det gør jeg. Jeg kommer ved at bade hver tirsdag. Ja, ja, okay. Jeg har jo så mor ikke skidt til, men jeg kan det heller ikke. Nej. Men jeg vil godt op og gå. Ja. Det vil jeg meget gerne. Ja, det kan jeg godt forstå. Men det kommer jeg ikke til. Jeg kan ikke gå på bil. Det er ikke. Nej. Ingen har stødt på det. Okay. Det var et ordentligt, nogle ordentlige fald, du tog. Det har det været, ja. Så længere ambulancen kommer ind til mig derinde der dagen efter. Jeg lå på hullet i hele natten. Ja. Og så er også en nødkæld på det, både af det hele der. Ja. Så kom hjem, der er næsten bare klokken var for mange. Så kørte de igen, det var der sent på aftenen. Nå for søren. Okay. Så kom hjem, der er der om morgenen, og siger, Peter, hvad er du her? Ja, må du spørge din kollega om, hvad det er her? Så var jeg på hospitalet, og så siger jeg, at de der ambulancefolk, det er nok bare gået og lede. Ja, det håber jeg så på. Ja. Det de er jo ikke læger, så meget jo. Så det var jo også, det var din, kan man sige, venstre arm, der du har faldet på, og så... Ja, herop, og så blev jeg rejst mig op. Ja. Og så gik jeg ved, så lige pludselig, så røg på røv, og så brækker benet. Ja. Eller lover benet, og den gør sig af os. Ja. Ja. Så man får opræst sådan et stykke knogle ud. Ja, og for sen. Nu sidder du og peger, så det var jo sådan en 2-3 centimeter knogle. Ja, så benet, det blev 2 centimeter kortere, har jeg fået ved. Okay. Okay. Ja, uff, og så. Ja.
Så hvordan er det at bo på plejehjem så? Jeg har det godt med det. Ja? Ja. Jeg har min gamle mor, der kommer og besvirer mig sammen med min gamle nabo. Vi var nabo samme opgang på at man går der i 40 år, så vi har det godt sammen. Ja. Og jeg bliver også sjov, at jeg er sammen med en skolelærer. Ja. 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 Hvad får du sådan en tid til at gå med på plejehjem? I stedet med bare fjernsyn, så har jeg min gamle veninde, min gamle klasse der fra skolen af. Ja. Hans mor er herude også indtil 1-8. Hun er 8 af sin tog. Ja, okay. Det var også en. Den der fejl, der er nødt på, hun var rigtig klog. Ja. Den er god. Ja. Hjemme er vi gode venner. Nå, ja, det var godt. Ja. Så du har fået nogle venner på plejehjemmet, da du flyttede ind? Nej, jeg har kun. Der er også en skole, der hedder Lise, som også har sin fælles rundt på, hvor jeg sidder og spiser med. Ja. Hende er ligesom kun nogle gange om ugen. Ja. Hun skal også til dialyse, og flere. Ja. Der er 2-3 gange om ugen til dialyse. Okay. Ja. Og det er noget, der tager flere timer, før man er tilbage. Ja, ja. Men hun er også meget flink. Ja. Er der sådan noget, du tænker, der mangler på plejehjem? Noget, du godt kunne tænke dig, at der kom? Nej, hvad skulle det være? Jo, jeg kan sige til mig, at jeg har en ny kone. Ja. Jamen, det går vi lige ud og snakker med personale om, ja. Så vi kan finde ud af. Ja. Så du har været murer hele dit liv? Ja, jeg har også været lidt på fabrik. Ja, ja. Det var sammen. Så når jeg var noget murer, jeg skulle bare tjene mine penge. Ja, det er det. Ja, det er det. Men jeg har også rigtig mange gode penge som murer, det har jeg. Ja. Det må jeg ikke lave. Ja, ja. Og når vi sidder og kigger lidt på dig, Peter, så har du jo nogle tatoveringer på armen. Ja, det er også, jeg har set på hovedet her. Nå, for søren. Okay. Det skal vi nok ikke sige til lytterne. Den tager jeg over, har det. Kan du ikke prøve at fortælle os noget om, hvad du har fået tatoveret? Det er jo den første på mange, mange år siden. Ja. Jeg tror, jeg var... Det er sådan en pin-up girl. Ja, det var den stil. Jeg tror, jeg var 15-16 år. Ja. Og så har jeg... En på ryggen også, hvis jeg husker. Mener jeg. Ja. Ja. Hvorfor fik du lavet dem? Ja, jeg har nok fået nogle bajer, kan jeg forestille mig. Men jeg siger det sgu ikke mere. Nej. Hvad med den her over? Hvad forestiller du dem? Det vil jeg se. Det lavet til en dynehus til at starte med. Ja. Men så blev det lavet om, fordi han blev lavet. Han havde lavet noget lort. Det var også et dødninghoved i dag. Okay. Okay. Så du startede med et dødninghoved, og så får lavet ja, op men til... Ja, men det er super heldigt, synes jeg. Ja. Det kan man ikke lave det. Den er meget sjov, fordi det er jo maske, når man ser den ene vej frem, ja, men så er der også et pigeansigt. Ja, så sagde jeg, nu kan jeg det på et klippal, man kan det hen til for. Ja. Ja, ja. Jeg sagde, at jeg er med mit stedbarnbarn her. Okay. Bare stå ind her på. Ja. Det er fordi, jeg har det overbestemt, hvad hun tænker. Hvor mange børnebørn har du? Jeg har faktisk kun hende stille på en barn. Ja. Det har jeg ikke nogen. Nej. Hvor mange år var du gift? Og vi mødte hinanden i 76. Ja. Og så blev vi gift lige pludselig, så havde vi lejet 2 store limousiner. Ja. Jo. Der kom en æbe og så på opgangen derhjemme. Ja. Peter, hvad foregår der? Nå, sagde jeg bare, vi skal bare giftes. Og så inden mit barnebarn sagde til Kjell Høgenborg. Ja. Hun kom og sagde, morfar var også ude at køre stor hvide bil igen. Altså, morfar ikke flere penge. Nej, det er lukket nu. Det kostede 4.000 kroner per bil. Oh, for en times kørsel. For en times kørsel, ja. Jo, det var meget sjovt. Ja. Så fik man den på opleveren. Ja, det var vi. Ja, det var skide sjovt. Ja. Holdt lige en stor fest, så, eller hvad? Ja, vi holdt over leden på vejen med gård. Det kostede 50.000. Ja. Så var bilerne så oveni. Ja. Og så var det en god fest. Det var det også. Ja. Der mangler aldrig noget. Nej. Fedt. Hvor lang tid var I gift? Vi var gift i 1 år og 1 måned. Ja. Så blev min kone syg. Hun var også død nu. Nå. Hun døde for 13-14 år siden. Ja. Okay. Wow. Det var hun døde, hun lå hjemme og var død syg, så blev hun rejse op. Ja. I sofaen, så lige pludselig bang, så lægte hun sig ned over mig. Oh. Så var hun faktisk halvdød der. Nej.
Så må jeg ringe 112, så kom de der. Ja. Og så sagde din kone så på jeres op nu. Nå. Ja, så var det det jo. Ja. Ja. Og det var da også noget af en oplevelse at få. Det, ja. Ja, og så boede du selv efter det? Hvad siger du? Og så har du boet alene efter det? Ja, jeg boede over på Vartbo, så jeg havde en samme lejlighed. Ja. Ja. Jo, jo. Så var det lige en del. Men nu sidder jeg og kigger rundt i din bolig her. Ja. Og det første, jeg lærer mærke til, vi har feber, eller vi er i februar. Ja. Og jeg ser en masse nisser. Ja, ja, korrekt, ja. Ja. Kan du forklare det, dig om det? Det kommer fra min kone af. Ja. Hun var helt tosset med jul. Jeg var rigtig klog. Ja, helt tosset. Der var julenisser overalt, selv på luftbordet. Ja. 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 Det slap ikke. Og hele året rundt? Ja, ikke det. Nej, det var pindet til tiden. Okay. Okay. Det hele dag skulle bare stå. Ja, ja. De var også meget hyggelige at kigge ja, på. Ja, ja. Og lidt julekugler. Ja. Det er hyggeligt. Ja, ja. Ej, ja. Det er, der er altså, nogle gode nisser, der er over hjørnet der. Ja, det er jo på min kone side af. Ja. Hun købte. Vi har flere store, kæmpe flyttekasser. Så da hun døde, så måtte hende til datteren komme. Ja. Så sagde du, at jeg har ikke brugt alt sammen. Nej. Nej. Fire store flyttekasser, det er... Der var mere end fire, kan jeg fortælle dig. Der var næser alle steder. Ja. Og så er min nabo, der, som stadig kommer her. Hende og min kone, de skal altid kæmpe om, hvem der blev sat julestjerne op i køkkenvinduet først. Det sagde hun også, at hun var her for ikke så længe siden. Ja, Lene, som min kone hed, hun sagde, hun vandt sgu altid, så altid hende blev sat dem op først. Ja. Altså også det, når man kom ud for opgang, gik ja. I lejligheden. Så den gang, så var jeg kommet hjem, så var hun pyntet op. Så tror jeg, at jeg skulle have parkeret. Ja, ja. Jo, jo. Ej, hvor godt. Ja. Nej, altså, det er for nogle år siden, der er det mange år siden nu, så er det Bjarne rejst ude før. Så satte jeg nu ved at ude at flyve. Ja. Jeg havde været en gang til Aalborg for mange år siden, jeg var barn, sammen med min mormor. Så sagde jeg, nu skal vi til Tyskiet. Så blev det 12 gange i træk. Jo, jo. Og så lige inden vi blev gift. Så da vi blev gift, så havde jeg besendt og betalt bryllupsrejsen også. Så skulle også det, så gik firmaet ind og var hjem. Nå. Så ville jeg jo have rejseforsikring og gudskelov på det. Så mistede jeg ikke noget på det. Men der blev også, brugt mange penge. Ja. Var det samme sted i Tyrkiet, I tog ned? Ja, på samme hotel i Danmark. Ja. Og 12 år? Ja, 12 gange. Ja, ja. Ja. Det var alligevel også en del. Ja. Det var sgu fint. Der var også dejligt varmt i Tyrkiet. Ja, man skal bare tage ned i jul og august. Det er for varmt. Ja. Okay. Der er tæt på 40 grader. Oh. Ja. Så vi stod gerne jul i måneden. Ja. Det var også en gang i maj, kan jeg huske. Det var også fint nok. Hvad, når du tænker tilbage på dit liv, hvad er så det bedste, der er sket for dig? Det var, at jeg kom i lære dengang. Så var jeg så heldig, at jeg skulle i praktik dengang. Ja. Og jeg anede ikke, at jeg gik i skole, men jeg skulle være. Jeg skulle bare mure, male og mekaniker. Ja. Så skulle jeg tre ting. Så kom jeg i praktik. Jeg begyndte at bænge os også på Olsen byen, større som murmester. Ja. Og så blev jeg til på lærepladsen også. Nå, det var meget godt. Pludselig jeg fik 400 kroner, kan jeg huske. Det var mange penge ja, dengang. Det var mange penge. Ja. En god læreplads, det havde jeg virkelig, ja. Og det mest spændende arbejde, jeg var på, det var lige på byen, den nye kapel på Møllebakken. Ja, okay. Ja, der var lige på starten af. Ja. Og jeg også over den første sten og den sidste sten. Ja. Det var den murskovstenen. Ja. Det var mit job, og lidt den sidste sten, det var også. Ja, nej, det var meget sejt. Det må, hvordan er det at sætte den sidste sten i et byggeri? Det må være noget specielt. Ja, specielt. Jeg kan bare sige, at man er færdig. Ja, så kommer pengene. Ja, altså pengene bliver begyndt hver gang. Med 14 dage før i løn. Ja. Men det var ikke så meget med penge. Jeg startede med 830 øre dengang.
Det kan jeg huske. Okay. Ja. Det er jo ikke så meget, når man tænker i dag. Nej. Nej, det er det ikke. Hvordan var det at være lærer på det tidspunkt? Det var sgu, jeg er en god lærer, i hvert fald. Ja. Og lærte også mange ting. Ja. Og så var det senere, så blev min lillebror, han er 8 år yngre end mig. Ja. Så begyndte han så at hjælpe mig, hvis jeg havde noget stort arbejde. Så ville han være mur selv. Nå, det gør du bare ikke gang. Så nu har jeg selv mistet den dag i dag. Mm. Men jo, ham og mig, vi er ikke samme far. Okay. Så da han sparede, så fik han 500.000. Ja. Men da jeg er i gang til, så har jeg lige til cementeret sin af mine veninde, som også stadig kom her. Ja. Hun får 600.000 af mig. Okay. Men det skal betale noget skatte det også. Ja, men, ja. Det skal man også, ja. Ja. Mm. Har du ikke nogen gode røverhistorier for det at være murer? Jeg tænker, der må være nogen. Jo, det kan jeg jo også sige. Jo. Jeg var inde på kirkegården og stjælte nogle blomster, kan jeg huske. Det var, når der var rejskilde. Ja. Så jeg mødte en krans. Jeg var inde og stjælte nogle blomster derinde. Jo, jo. Altså, det var med ikke sådan noget, men man gjorde det alligevel. Jo, jeg havde sgu rigtig god læreplads. Der var ikke så meget, man gik ikke så højt op i sikkerhed og sådan noget dengang, vel? Min far, han er tømmer, og han fortalte om, hvordan de gik rundt i træsko, og de havde fået på vej, og så gik de rundt op på taget og så videre. Det er korrekt. Ja. Og dengang, der var ikke, det var bare bremsen over Ørstedæs. Ja. Der havde jo også en ufrihedsbegændelig Karl, en arbejdsmand, som ville Ørstedæsse for os, og ham skulle man altså passe på. For det blev træet på at bremse, og bum, så tippet op i luften. Jo, jo. Ja. Ja. Så hvad med den dag i dag? Hvad gør dig så glad? Og hvad er sådan en livskvalitet for dig? Ja, det er eneste, jeg kan sige. Jeg savner min ferie, det gør jeg stadigvæk. Ja. Det kan man ikke bare tage for en, jo. Ja. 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 Det kan jeg også godt forstå. Ja. Men der er... Du ser fjernsyn og hygger dig? Jeg ser meget fjernsyn, ja. Så tager jeg mig nogle bajer. Jeg må få seks bajer i om dagen. Ja. Men så er min gode nabo hende der skolelæreren. Ja. Hun handler gerne for mig. Okay, så det lige bliver lidt flere. Ja, så får jeg nogle bajer med nogle penge af min mor. Ja. Okay. Dem tager jeg sgu op. Ja. Så min mor til to bajer, når hun kommer. Og med til slik, så kan du også se. Ja, der er godt med slik på bordet. Ja, hun kommer kommer også her til weekenden. Ja. Så det er også noget af det, der gør dig glad i det, når du får besøg. Ja. Det er sgu fint nok. Det er godt. Tusind tak for din tid. Ja. Det var meget spændende at høre. Ja. Det var hyggeligt at få lov til at snakke med dig. Ja. Tak fordi du lyttede til vores podcast om livet. Vi håber, du vil dele vores podcast via de sociale medier, give os en god anmeldelse og ikke mindst følge vores podcastserie fremadrettet. Vi vil løbende komme med nye afsnit. De vil alle handle om mennesker, som den selv har, er pårørende til eller arbejder med de udfordringer, der kan gøre livet lidt svært. I Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst arbejder vi med velfærdsteknologi, digitale hjælpemidler og ikke mindst mennesker. Hvis du er interesseret i, hvad vi ellers laver af spændende ting i Videnscenter, så følg os på de sociale medier, som du kan finde ved at søge på Velfærdstek med AE eller Videnscenter for Velfærdsteknologi Øst. Så kan du nemt få nyheder og andet fra Videnscenteret.